Jeg vil nu snakke om fødevarekvalitet. Det var sådan, at vi var nogle avlere der i 70'erne og 80'erne, som gik i gang med sådan noget, vi kaldte økologisk dyrkning. Og der var vi inspireret lidt af det, som foregik i 20'erne, hvor man startede med biodynamisk dyrkning. Det udviklede sig lidt, det her biodynamiske, i sådan en lidt religiøs retning, og derfor så der i 70'erne, så prøvede vi at lave sådan en mere naturvidenskabelig retning af det samme. Det, som vi så var nogen, der gjorde, det var ikke så mange, men nogen, det var, at vi prøvede at studere, hvordan man sådan oprindeligt havde lavet fødevarer. Jeg sad og læste rigtig mange bøger fra 1800-tallet og 1900-tallet, hvordan de gamle landmænd gjorde, og jeg læste om, hvordan de gamle munke i klostrene lavede fødevarer. Og vi var også, mig og min kæreste, vi rejste rundt i forskellige steder i ind- og udland for at arbejde på forskellige økologiske og biodynamiske gårde, sådan for at lære håndværket. Og vi lavede faktisk nogle ganske udmærkede fødevarer. Det var sådan, at når man spiste dem, så hvis man var syg, så blev man rask, og hvis man ikke var syg, så blev man heller ikke syg, når man spiste det her. Specielt når det drejer sig om korn og kartofler, så ændrede det sig jo sådan, at vores korn og vores kartofler, de udviklede sig til sådan noget kornsukker og kartoffelsukker, sådan at der stort set ikke var ret meget stivelse i vores produkter, men de var rigtig meget søde, og der kom rigtig meget olie i og saft i vores fødevarer. Så det var sådan, det var vi sådan ganske godt glade og stolte over dengang. Når vi dengang snakkede om økologi, så var det sådan videnskaben om, hvordan de forskellige levende organismer sådan hang sammen nede i jorden. Altså hvad var bakteriernes rolle, hvad var ormenes rolle, hvordan var det sådan med alle de forskellige bakterier i jorden, hvordan livet sådan fungerede, og hvordan planterne optog næring og sådan nogle ting. Og det studerede vi rigtig grundigt og rettede os meget ind efter det. Se, i dag der betyder økologi noget andet. Det betyder, at man ikke bruger gift, og man ikke bruger kunstgødning. Og det er jo noget helt andet. Der er der så sket det i løbet af de sidste 20-30 år, at når det drejer sig om økologi, så har man fået det her såkaldte Ø-mærke, og der er reglerne meget lempelige. Og inden for den interesseorganisation, der hedder Økologiske Landbrugsforening, der har man også sådan år efter år lempet sådan reglerne, sådan at man altså kan gøre det mere og mere sådan industrielt og mere forretningsmæssigt. Og hvor den kvalitet, som man havde oprindeligt der i 80'erne, den er sådan forsvundet, og fødevarekvaliteten, den er sådan blevet ringere for hvert år, der er gået. I dag er det sådan, at når jeg går ned i supermarkedet for at købe gulerødder, så dufter jeg sådan til de økologiske gulerødder, og så dufter jeg til de sådan traditionelle, der er dyrket med gift og kunstgødning, og meget ofte så vælger jeg altså de der giftindustrielle frem for de økologiske. Der er også nogle gange, hvor jeg sådan har købt begge ting, og så prøver jeg sådan at smage på det, og indimellem så er det sådan, at de økologiske, de smager rigtig dårlige, og dem smider jeg ud. Det kan også godt være nogle af de giftindustrielle, der smager dårlige, jeg smider ud. Det generelle over hele linjen, det er, at fødevarekvaliteten er blevet ringere år efter år. Inden for biodynamisk forening har man også lempet reglerne. Jeg snakkede med sådan en af de store biodynamiske avlere her for et stykke tid siden, og hvor han sagde, at det er heldigvis blevet lettere, fordi alle de der oprindelige regler for, hvordan man skulle dyrke biodynamisk, de er lempet, sådan at man sådan, nu skal man sådan bare sådan nærmest symbolsk overholde nogle principper, og så kan man stadigvæk kalde det biodynamisk. Det gælder for alle fødevarerne, at de er blevet dårligere og dårligere i løbet af de sidste 20-30 år. Det der så er sket, det er jo så, at der er kommet en slags protestbevægelse, kan man kalde det, nemlig det fænomen, som hedder permakultur. Permakultur, det lyder jo rigtig godt. Det er sådan noget med at have en permanent kultur,
Altså, at vi ikke skal ødelægge fødevarerne, vi skal ikke ødelægge kloden, vi skal sørge for, at vores kultur er permanent, at vi kan overleve i tusinder af år og blive sunde og raske. Derfor skal vi sådan tage omsorg for naturen, men også for mennesker. Det skal også være en retfærdig fordeling af ressourcerne. Men altså udgangspunktet og fokus, det var altså det her med nogle gode, behandle jorden godt og få nogle gode planter. Og det lyder jo rigtig godt. Så er der sådan kommet det element i det, her i de senere år, at permakultur til en vis grad også er blevet til sådan et fænomen, hvor man har sådan en dyrkning i sin have, hvor man sådan stort set ikke behøver at arbejde, men hvor det bare vokser og vokser og vokser, og man kan høste og høste og høste og høste. Man kan høste permanent, år ud og år ind, der høster og høster og høster, og man behøver ikke at lave ret meget arbejde. Det er permanent. Og det er sådan lidt komisk efter min opfattelse, men selvfølgelig er det rart, hvis man bare kan høste uden at skulle foretage sig noget. Her i Danmark, der er permakultur hovedsageligt et byfænomen, hvor mennesker, der ikke har været økologiske avlere, sådan har kastet sig ud i at lave noget, som de selv tror er vældig økologisk, og de tror, at det er vældig naturvenligt. Mange steder, der har man den her opfattelse, at man skal lægge plastik på jorden, så man kvæler ukrudtet. Fordi ukrudt, det er sådan noget dårligt noget. Og der må man jo så sige, at sådan for en bybo, der er det jo meget logisk. Men hvis man sådan studerer, hvad der egentlig foregår i jorden, så er det nødvendigt, at der kommer ilt ned igennem jordsprækkerne og ned til rødderne for at skabe liv i jorden. Men det er man ikke opmærksom på, fordi når man er byboer, så kigger man bare på det, der kommer op. Der er også sådan, jeg hørte om en eller anden englænder i London, som havde lavet sådan en permakulturhave, hvor han sådan for hver halve meter, der havde han taget sådan en stor metaldåse, og så havde han sådan fyldt den op med noget kompost, og så ned i jorden med den. Så hele haven, den bestod sådan, hver gang der var gået en halv meter, så var der sådan en metalbeholder gravet ned, og så alt grøntsagsaffald fra køkkenet, det kom man så ud i de her metalbeholder, og så havde han sådan boret huller i de der beholder, sådan at bakterierne, der opstod, de kunne så sive ud i jorden, og på den måde, så kunne han hele tiden sådan forsyne jorden med bakterier, og så på den måde, så blev det sådan permanent. Og igen, altså, det lyder vældig smart, men er det naturvenligt? Det tror jeg ikke på. Så har jeg set en film fra New York, hvor man har lavet sådan på et eller andet universitetscollege, der har man lavet sådan nogle højbede permakultur. Og det blev opreklameret sådan noget helt fantastisk stort noget. Og hvis man kigger på, hvad der kom ud af alle de her kræfter, der blev brugt rigtig mange kræfter til det, så fik man altså en eller anden produktion, som svarede til, at man kunne holde en enkelt fest og bespise en 50-60 mennesker, og så var det det. Og den metode, som de brugte, det var sådan noget med, nu skulle man ikke lægge plastik på jorden, nu skulle man lægge pap på jorden. Og så skulle man sådan finde en hel masse organisk materiale, og så man kunne lægge sådan et lag af organisk materiale ovenpå. Og der skal altså virkelig skraves meget organisk materiale sammen for at få sådan et lag her. Ikke? Igen, altså man retter sig ikke ind efter naturen, man har sådan nogle smarte metoder, hvor man tror, at de her smarte metoder, det gør, at man sådan kan producere uendelige mængder. En af de grundlæggende opfattelser, der så er kommet inden for de her permakulturelle kredse, det er, at man har en forestilling om,
at den her jordklode kun kan skabe fødevarer til omkring 5 milliarder mennesker, hvis man gør det på den oprindelige, naturlige måde. Og nu er vi 7 milliarder, og i løbet af nogle år, der bliver vi 9 milliarder og sådan noget. Så man kan ikke vende tilbage til naturen, mener man. Det er noget forfærdeligt vrøvl. Hvis vi kigger på jordkloden i dag, så er det sådan cirka 50% af det dyrkbare areal, som er taget i brug til dyrkning. Det vil sige, at der stadigvæk er 50%, der kan tages i brug til fødevareproduktion. Hvis man så kigger på den del, som er taget i brug, så går 80% af arealet til at producere foder. Og alt andet lige, så er folk, der ved noget om, hvad de snakker om, at de ved jo, at det her med, at vi er ved at nå grænsen for, hvor meget fødevarer, der kan produceres på denne jordklode, der er vi langt fra at nå grænsen. Der er ikke fødevaremangel på jordkloden. I øjeblikket bliver der produceret rigeligt med fødevarer til alle mennesker og til alle husdyr. Det, der er problemet, det er det politiske, nemlig fordelingen af dem, hvor det er sådan, at meget, meget store mængder bliver overført fra de fattigste lande til de rigeste lande, sådan at vi her i de rige lande bliver rigtig store og fede og har en masse sygdomme af den grund, hvorimod i de fattige lande, der er der mange steder, hvor man dør af sult. Jeg så en permakulturel have, hvor man havde sådan fundet på en rigtig smart måde, man havde et drivhus. Og så de planter, der var inde i drivhuset, de skulle så vandes. Og derfor så havde man lavet en kunstig sø, hvor man sådan havde lavet en bakke, og så oven i bakken, der havde så gravet et stort hul og lagt plastik i, så havde man lavet en kunstig sø. Når det så regnede, så kom der sådan vand i den her sø. Og så fra søen der havde man sådan sat en plastikslange ind i drivhuset og hen til de forskellige planter i drivhuset. Og på den måde kunne man lave automatisk vanding. Vældig smart. Og jeg har set mange andre permakulturelle anlæg, hvor man også har forskellige vandingsmetoder. Og så tror man, at det er vældig godt. Det er det ikke. Den form for vanding er dybt unaturlig, og det har stort set kun den virkning, at de stoffer, som planterne egentlig skulle suge til sig, de bliver skyllet ned i grundvandet. I en oprindelig jord, der foregår det lige omvendt. I en oprindelig jord, den er fyldt med rødder, som går helt ned til grundvandet, og det betyder, at rødderne, de suger vand op. Både levende og døde rødder suger vand opad. Og i den naturlige jord, der er der en konstant bevægelse fra grundvandet og op til overfladen, der hele tiden forsyner alle planterne med vand. Så der skal ikke vandes. Det er kun, hvis man sådan har et unaturligt jordbrug, hvor man sådan har ødelagt alt liv i jorden, der kan det være relevant at vande. I det oprindelige jordbrug, der er det også sådan, at planterne, de lever af grundstofferne. Og det er sådan, at i en naturlig jord, der er en hel masse bakterier, og de udskiller syre. Og den her syre, den opløser de små stenpartikler, sand og ler, til en næringsvæske, og det er den næringsvæske, som planterne suger til sig, og så får de alle de stoffer, som planterne har brug for. Der er ikke brug for noget organisk materiale i jorden til det her. Til gengæld så er det sådan, at bakterierne, de spiser organisk materiale. Det er det, de lever af. Så der skal være masser af rødder i jorden, og rødderne, de laver en masse små siderødder, som kun har en levetid på 3 ugers tid, og så dør de, og det er det, som bakterierne lever af. Så der skal være masser af den slags rodmateriale i jorden, så bakterierne har noget at leve af, og så sørger bakterierne for at udskille syre, og så får vi de her næringsvæsker, som planterne kan optage. Hvis der er sådan noget gammelt, dødt organisk materiale i jorden, så kommer der masser af regnorme til at spise det her. I en sådan mere naturlig jord, der er ikke specielt mange regnorme.
Hvis man har de her mange bakterier og har masser af rødder i sin jord, så får planterne alle grundstoffer i sig. Og det vil sige sådan 90 grundstoffer cirka. Og der dannes så alle mulige gode stoffer i planterne. Der dannes sukker, der dannes olier, forskellige dufte osv. Og så nogle planter, der bliver man sund og rask, når man spiser dem. Hvis man derimod har ødelagt sin jord, sådan at der ikke er alle de her bakterier i jorden, der ikke er alle de her rødder, jamen så er der ikke rigtig noget, som rødderne kan suge til sig. Så kan man sådan gøde med forskellige gødninger, kunstig gødning eller dyregødning eller organisk materiale, og så kan man vande, og så siver noget af det ned til rødderne, og så kan planterne suge lidt af det op i sig. Og der får de måske i bedste fald sådan, ja, altså, hvis det er sådan en kunstgødning, så er det kun 20-30 grundstoffer, planterne suger til sig. De fleste økologiske marker i dag, der får planterne måske sådan 40-50 grundstoffer. Der er nogle af de biodynamiske, der måske suger 50-60 grundstoffer. Men i Danmark i dag, der kender jeg ikke nogen, der kan suge 90 grundstoffer til sig. Det er jorden simpelthen for dårlig til. Den måde, som de fleste økologiske og biodynamiske avlere dyrker på, det er jo, at de kører med sådan nogle plove, der pløjer i den her dybde her, hvor de sådan vender jorden. Og dermed så ødelægger man alt liv i jorden. De bakterier, som skal være i overfladen, de øverste 10 cm, det er sådan nogle bakterier, der kræver meget ilt. De bakterier, der ligger nede, de kræver ikke ret meget ilt. Hvis man så vender det, jamen så dør alle bakterierne. Når man så kører med sine tunge maskiner, så presser man også jorden, så kommer der ikke ilt ned. Og hvis der ikke kommer ilt ned, jamen så kan bakterierne og rødderne heller ikke leve. Og derfor så har man sådan forholdsvis døde jorder, der er kun sådan en lille smule liv i overfladen. Og det er ikke nogen permanent kultur. Så har man sådan, inden for permakultur, der har man så forestillet sig, at ja, men altså, vi skal lave skovhave. Det er vældig moderne, fordi det gør man i de varme lande, hvor der er alt for varmt og en masse solskin, ikke? Så har man nogle træer, og oppe i træerne, der kan man så forskellige palmefrugter, og så lidt længere nede, der kan man have nogle nødder i sådan nogle lidt lavere træer, og så har man nogle bærbuske, som får lidt skygge fra træerne, og så nede under, der har man sådan noget grøntsager helt nede på jorden. Der har man sådan flere etager, man kan høste af. Vældig smart, ikke? Og det virker altså dernede i de varme lande, hvor det handler om at skabe skygge for de planter, som ellers vil blive udtørret af solen. Men det er så overført her til Danmark, og der er rigtig mange, der er i gang med at lave skovhave. Man forestiller sig, at man sådan kan dyrke i flere etager. Den her forestilling om at have noget, der er permanent, er rigtig god. Det er lidt kedeligt, synes jeg, det er, at den her moderne permakulturel bevægelse, som nu kalder sig for permakultur, at de har ligesom taget patent på det. Sådan at man skal gå på et kursus i 72 timer, og så får man et certifikat om, at nu har man forstået, hvad det går ud på. Og hvis man så går på yderligere et langt kursus, så kan man få lov til at undervise i permakultur. Og det er blevet sådan en verdensomspændende bevægelse, hvor man sådan har taget patent på sandheden om, hvordan man skal dyrke. Og det synes jeg er rigtig kedeligt, fordi alle de her mennesker har aldrig nogensinde været landmænd, har aldrig nogensinde været økologiske bønder. Det er arkitekter, det er teoretikere, de har en masse idéer omkring, hvordan tingene skal være, og har udtænkt masser af smarte løsninger, men de passer ikke særlig godt til livet i naturen. Så
I bedste fald, så synes jeg, at det man ser i dag, det er sådan en ny opvågning, hvor flere og flere er opmærksom på, at vi skal redde den her klode. Vi skal også have en fødevareproduktion, og vi laver noget, der er sundt. Og vi skal behandle jorden på en måde, sådan at vi ikke ødelægger den, men kan bevare den for fremtidige generationer. Vi skal lave det også på en smart måde i overensstemmelse med naturen. Alt det er rigtig godt. Og de principper, som man har inden for permakultur, det er også rigtig godt. Når det kommer til praksis, så i bedste fald, så er vi sådan kommet dertil, hvor man sådan bare er begyndt. Og hvis jeg sådan skal tillade mig at være den gamle erfarne, der har prøvet en frygtelig masse på det her område, så har jeg det ligesom en matematiklærer, der kommer ned i folkeskolens 1. og 2. klasse, hvor jeg sådan hører de små elever sige, jamen de ved godt, at 2 plus 3 er 5. Og så er det, at jeg så tænker, hvad er det så, jeg skal sige til dem? Skal jeg sige til dem, at de skal sørme komme videre og forstå det højere matematik, eller skal jeg rose dem og sige, det er rigtig godt, I er gået i gang. Wow, mand, nu ved du, hvad 2 og 3 er. Du er på den rette vej. Kom nu videre. Næste trin, det er, hvad er så 5 plus 2? Men det er nogenlunde der, vi er. Og jeg håber, at den her nye start, som jeg synes, der er tale om, hvor flere og flere interesserer sig for det her, at den også bliver til en viden om, hvad der foregår i naturen, og at vi får en ny landbrugskultur med fødevarer, hvor vi rent faktisk bliver sunde og raske.